Pudlen og kaffe her. Det er lige sådan en halv spand. Der er corona på den kop. Der er corona. Hvad? Fik du også mælk i din? Nej, jeg skal ikke have det der coronamælk. Godmorgen. Vi skal filme for Poul Petersens Idræts Institut. Der har vi lige 4 dage. Velkommen til. I er glade, mand. Blæk konge. Hvad er det, der lurer ude på savannen? Hvad er det? Nej, lad os lige gå tættere på. Nej, det er en lille fotograf. Hvad så? Der ligger på lur. Skal vi se, om vi kan få den frem? Op, jeg kan så. Op med sig. Der var den.